så starter vores Halloween skræmmerumstur Elviras skravkammer. Oi! Jeg har lige pænt til nede i B-fløjen, nede i kælderen. Hvad har vi her? Der har vi en grævling. En afskåret arm. Hernede. Oh, ja. Nej, hvad er det? En grav? Grav? Ah! Oh! Oj, er vi blæst på mig? Så er Bøbe i gang med at sætte vores små booby traps op. Han er helt klart arkitekten bag det hele. Her går der en... Ja, så røg han så ned. Røg ned? Ja, ja. Der er spøgelse allerede. Jamen, jeg tror, ja. Og så står vi her foran, hvor man skal gå igennem en dør. Man kommer fra døren af, og så den her vej ned. Og hernede vil Liras grav være. Og når man så kommer her omkring, så bliver jeg slået på vortexkanonen, det store hul der. Så får man vind på sig, så man tror, at nogen der lyst til at støde ind i en. Det er fantastisk. Og her har vi Nicolas, der er i gang med at sætte lyd på. Så skal vi have masser af uhyggelig lyd at køre igennem det hele, som bliver styret herindefra. Og heroverfra med stroboskoplyset så gå, eller hvad det hedder, strobelyset. Og allerede nu spørger det, så prøv at se der. Det gjorde det ikke før. Der blinkede det ikke før. Så er vi så langt. Der er nu et kvarter til, vi skal starte. Der er kommet blade på, røgen er kommet op. Lyden er der. Der er blade her. Og her er røgen. Og her er der en lille faldsnor. Der er en lille snor, hvor der kommer et spøgelse løbende ned igennem. Det ser de. Og så kommer der en ordentlig vortexkanonskugle lige i hovedet på dem med luft. Det er det modsat rettet vej. Starter på bagenden. Her har vi lavet en dobbeltvæg, hvor man står derinde og laver forskellige ting. Heroppe der kommer... Der kan man se ned ad kop, og så laver vi en lille booby trap. Måske lige ane snoren der. Den hiver sig i, så den svinger ud her, ud foran dem. Her er blade. Her er der en booby trap, hvor der er et sort tæppe. Og frem kommer der et skelet. Her kommer mesteren. Her. Og herinde, der er en lille booby trap, og herinde der så er et spøgelse. Også en helt mand, vi kommer ind her. Men det er kun for de store børn. Små forår var en lille oplevelse.